Jamen, selv først og fremmest, tusind tak for, at du gad. Selv tak. Hvad hedder det? Der er måske ikke så mange, der kender dig umiddelbart. Vil du starte med en kort præsentation af dig selv? Ja, jamen, jeg hedder jo som sagt Sento, 31 år gammel, bor til dagligt, sådan lidt halvt vil jeg kalde det. Har min daglige gang her i AB selvfølgelig, og mens jeg er på arbejde, er jeg bosiddende i Valby, og så er jeg også tit i Aarhus på min fridag, hvor jeg også har min forlovede boende, og bruger tit min fridag sammen med hende. Ny assistenttræner, ny og ny. Nu har jeg været her i en 5 måneders tid efterhånden, og kommer til fra Lysing, hvor jeg var i sidste sæson. Ja. Og ja, har egentlig en rolle som både assistenttræner og analytiker på førsteholdet, og også lidt, hvad kan man sige, bindeledet mellem akademiet og førsteholdet også, med henhold til specielt de prioriterede spillere, vi har der. Så det, man i daglig tale vil kalde en transitionstræner egentlig. Lige præcis. Hvad hedder det? Som du selv var inde på, så har du været træner i blandt andet Lysing inden. Du har også været træner i Kolding. Ja. Hvad var grunden egentlig til, at du følte dig klar til nu at tage træningen til et A-hold? Jeg har egentlig gået et stykke tid, og det gjorde jeg faktisk allerede inden jeg kom til Lysing, hvor jeg gik og spekulerede lidt i, hvordan mit næste skridt i min trænerkarriere skulle være. Og der følte jeg på daværende tidspunkt, at det næste skridt for mig i min trænerudvikling ville være at arbejde med højst mulig alderstrin inden for ungdomsfodbold. Ja. Men der er der en rigtig, rigtig dygtig træner i Kolding, ansat i form af min rigtig gode ven Jonas Kamper, som gør det sindssygt godt, og det gjorde han også på det tidspunkt. Så jeg kunne godt se, at udsigten for at kunne få lov til det i Kolding var små, og der kom Lysing så ind i billedet, hvor jeg kunne få lov til den del, og det havde jeg et rigtig, rigtig godt år med. Og så tror jeg også, jeg nåede et sted i løbet af den sæson i Lysing, hvor jeg også kunne mærke, at nu havde jeg stiftet rigtig meget med anden division i Kolding, som var lidt noget, jeg lavede sideløbende med mit U17-trænerjob hos dem. I Lysing, der havde jeg også lidt, hvad skal man sige, en dobbeltrolle, forstået på den måde, jeg også var meget inde omkring vores første senior i klubben, som spiller i 3. division, og hele det miljø, det triggede mig lidt, og gjorde, at jeg egentlig blev lidt mere lun på den tanke og idé om, at måske at have, hvad skal man sige, ligesom min faste gang i det miljø, og ikke så meget i akademimiljøet. Det er 2 vidt forskellige miljøer, og det har jeg også kunne mærke de her 5 måneder, jeg har været her, at det er 2 vidt forskellige verdener, og det havde jeg sådan en lyst for at prøve på, hvad skal man sige, fuld tid. Og der kom så en åbning i AB, som jeg tog en chance med og sendte en lille mail afsted og hørte, om der var en åbning for mig, og det endte jo så i, hvad skal man sige, med at muligheden den kom, med et partnerskab sammen med David og resten af staben. Så den kom lidt pludselig. Der skal jo mange ting til i fodbolden, og man skal være lidt heldig, og tingene skal også lige spille på det rigtige tidspunkt for en, og det gjorde det så her. Så ja, det var ligesom det, der gjorde, at jeg kom væk fra de trygge rammer i det jyske, og i starten lidt over i de utrygge rammer her på det sjællandske, men nu er det så også blevet lidt trygge rammer for mig, så det er meget rart. Ja. Hvad hedder det? Ja, nu ser du lidt på, at der var det her med Jonas Kamper i Kolding blandt andet, og i Lysing, der blev du rigtig hooked på det her med at komme ind omkring det første hold. Hvad var så grunden til det lige endte med at være AB til sidst? Altså det er klart, at for mig, det var ikke som sådan det at komme ind på altså bare et førstehold, der triggede mig. Det var at komme ind et sted, hvor setup'et også var et sted, hvor jeg vidste, at jeg ville udvikle mig både som træner, men også som menneske. Og Kolding setup, både på det tidspunkt, jeg var der, og de har så også senere hen skruet endnu mere op. Det var et sted, hvor jeg tænkte, det gad jeg godt at arbejde med. Faciliteterne var og er stadig rigtig, rigtig gode. Analyseprogrammerne er gode. Trænerne er dygtige. Spillerne er dygtige. De har et noget nær tæt på fuldtids setup i klubben. Så det er jo klart, at for mig, der var det, jeg skulle hen til, hvis jeg skulle hen til et seniormiljø.
Eller så kunne man jo lige så godt have taget et eller andet Danmarks-seriehold i Aarhus omegnen, eller et Jyllands-seriehold, hvis det var, det var absolut seniorfodbold, jeg ville ind omkring. Ja. Så hørte jeg om AB, kvæg min gode snakke med vores sportschef Jen og vores cheftræner David. Og specielt David fortalte mig alle de ting, man vil skrue på af tingene udenom fodbolden, og hvordan man vil skrue på GPS og du ved, analyseudstyr osv. Og det var en del af det, jeg skulle være inde omkring analysedelen, som jeg synes har været super fedt, super lærerigt at lære, hvordan man ser på fodbold på en anderledes måde, end jeg har gjort før. Og det havde jeg ikke fået muligheden for, hvis jeg var blevet i Lysing for eksempel, eller havde taget imod et hvilket som helst andet seniorjob. Ja. Det kom fordi, at AB de skruede på rigtig, rigtig mange parametre, som jeg synes var spændende at være en del af. Ja. Hvilke ting føler du så, at du er med til at bringe ind i klubben, og kan være med til at sætte mere fokus på? I AB som klub, du snakker om det her med, at der er i gang med at blive skruet på en masse parametre. Hvad føler du både, at du kan bidrage med, men også at AB kan bidrage med for dig? AB har allerede bidraget med rigtig mange ting. Altså, det er klart, at jeg føler helt klart, at fra hvor jeg var i sommer til hvor jeg er i dag, der har jeg fået et væsentligt bedre indblik i, hvad seniorfodbold er for en størrelse, hvad professionel fodbold er for en størrelse, alle de mekanismer, der foregår uden for banen, på banen, det har jeg fået et sindssygt dybt indblik i, og nogle gange også måske sådan en aha-oplevelse i forhold til, hvad der foregår. Så på den måde, der har jeg lært rigtig meget. Jeg føler, jeg er væsentligt mere senior-minded, det er blevet hen over de sidste 5 måneder, end jeg var før, hvor jeg rigtig meget havde den her akademitilgang til tingene, det her med udvikling og så videre. Og den er også vigtig, og den har jeg også prøvet at tage med ind i mit virke, fordi at vi er en ny gruppe. Der tror jeg alle ved, har været stor udskiftning på spillertruppen, og min personlighed er også meget i forhold til det her med at prøve at samle folket, og det føler jeg også, spillerne har taget godt imod. Meget den her åbne og ærlige kommunikation, som jeg går meget op i, har jeg prøvet at bidrage med, og så selvfølgelig hjælpe drengene i forståelsen af de idéer og tanker, David også har omkring, hvordan vi skal spille. Så det er jo også at være Davids suverænt bedste højrehånd, hvis man kan sige, i hele den her proces. Så lidt at være wingman for spillerne, så de har en forståelse af, hvad det er for en retning, vi skal gå. Prøve at samle det hele, så vi bliver en gruppe. Sammen med David, sammen med resten af staben selvfølgelig. Det her det er ikke noget, jeg sidder og siger, at det er noget, jeg selv sidder og gør. Det er noget, vi gør i fællesskab. Men der føler jeg også, at min personlighed og måden, jeg er på, har været et godt match i forhold til den rejse. Ja. Hvordan synes du så samarbejdet med, nu snakker du meget om David, hvordan synes du samarbejdet med ham går? Hvordan synes du, I supplerer hinanden og kan hjælpe hinanden? Nå, men det er klart, at vi skulle selvfølgelig lige finde ind i hinandens roller, og det tror jeg mest af alt handler om mig. Nu har jeg rendt rundt og været cheftræner på ungdomsniveau i snart, det ved jeg ikke, 8-9 år. Så det at skulle være assistenttræner, det var nyt for mig. Og der var preseason rigtig, rigtig god, for at David og jeg, vi lige kunne lære hinanden at kende, både på det personlige plan, men også på det sportslige. Og jeg føler efter de første 2 ugers tid, der fik jeg også en rimelig meget styr på, hvad det egentlig er, der kræves af mig i den her rolle her. Og fra det tidspunkt, og så egentlig bare fremadrettet derfra, der føler jeg egentlig, at det har været et super godt flow. Jeg føler, at jeg har en rigtig, rigtig fin og god forståelse for, hvad det er, David han forventer. Han forventer meget af mig, hvilket jeg også godt kan lide. For det betyder også, at der er et eller andet, han kan se i mig, som jeg også synes er rart på en eller anden måde, og gør, at man også gerne vil mere. Og så føler jeg også, at David er forstående i forhold til, når jeg kommer med idéer og tanker og inputs, og lytter til den del. Så jeg føler, at det er et fint samspil, vi har fundet ind på relativt kort tid. Fordi vi snakker også om 2 mennesker, der vildt ikke kendte hinanden, inden vi startede. Præcis.
Ser du det så som en udfordring? Du snakker rigtig meget om, det her med at samle truppen. Der er mange nye ansigter. Ser du det som en udfordring, at der nemlig er kommet så mange både nye spillere, men også så et nyt trænerteam? Der er rigtig mange nye mekanismer. Ser du som en udfordring, eller ser du som en positiv ting? Nej, jeg ser det nok mere som en positiv udfordring, jeg kalder det. Ja. Jeg synes, det er et super fedt miljø at være i. Det er super fedt, at det er så multikulturelt. Det er klart, i Kolding, det var meget ens typerne, der var i omklædningsrummet. I Lysing, meget det samme også. Og her i AB er der vidt forskellige typer, og vi skal prøve at se, om vi kan få dem alle sammen til at arbejde i samme retning. Og det synes jeg egentlig er en mega fed udfordring på en eller anden måde. Så jeg synes ikke, at det har været en negativ udfordring overhovedet. Tværtimod, så synes jeg, at det har været en super fed udfordring, og jeg føler, at vi egentlig er godt på vej. Jeg vil ikke sidde og sige, at vi har lykkes med tingene. Der er vi overhovedet ikke nu, men jeg tror på, at vi kommer til at lykkes med tingene. I forhold til, hvis vi kan fortsætte med at holde snuden i sporet, og fortsætte med den retning, vi har gang i. Ja. Hvad er så dine personlige mål med at komme til AB, og hvad tænker du, at er målet for jeres sæson i anden division til at starte med? Jamen personligt det er sjovt, fordi at hvis du har spurgt mig for nogle år tilbage, så tror jeg havde været meget sådan skarp i retorikken og sagt, at cheftræner, og det er den retning, og Superliga, og det kunne ikke gå hurtigt nok. Og så tror jeg også, at jeg er nået et sted nu, hvor jeg mere er nysgerrig på, hvor meget nyt jeg kan lære fremadrettet også. Fordi igen, nu kom jeg her, og for eksempel hele den her analytiske tilgang til tingene. Jo, jeg kunne nogle ting, men jeg kunne intet i forhold til, hvad jeg for eksempel har lært på de her 5 måneder. Og det, jeg har lært på 5 måneder, hvis jeg sammenligner det med for eksempel træner og analytikere på aller højeste hylde, hvor meget de kan kontra hvad jeg kan, der har jeg også et kæmpe gap. Så for mig, lige nu, der tror jeg bare, at jeg er et sted, hvor jeg har det godt. Jeg vil rigtig gerne bare bygge på den læring, jeg er inde i. Jeg føler, jeg har en rigtig, rigtig fin, god relation til spillerne, til staben, til ledelsen, folk udenom. Så jeg føler, at jeg personligt er et godt sted, hvor jeg egentlig bare kan suge til mig, lære rigtig, rigtig meget. Hvad der så sker om 1, 2, 3 år, ingen idé. Og det er nok også en af de ting, jeg har lært på den her meget, meget korte side, at i fodboldverdenen, man aner ikke, hvad der kommer til at ske de næste år i fremtiden. Så det tager jeg egentlig med stiv arm. Lige nu, der nyder jeg i hvert fald, hvor jeg er, og vil egentlig gerne bare bygge på i forhold til det ståsted, jeg nogle gange har. Hvordan synes du så, det er gået for jer som hold, og for nye trup og nye trænere og spillere og det hele, som sagt? Nu snakker vi bare anden division, men også nu pokalturneringen, som jo også har en kamp eller 2 kampe her om lidt. Ja. Hvordan synes du, det er gået? Jamen, jeg synes, det er gået... Det er et meget bredt spørgsmål på en eller anden måde, fordi det er klart, jeg tror, med alt det, der har været omkring AB, både i sommer og så også hen over sæsonen, der havde vi jo nok sigtet efter måske nogle lidt bedre resultater. Jeg synes faktisk, præstationerne har været ganske fornuftige i mange af vores kampe, men vi har bare ikke lige fået de 3 point med ud af de kampe. Altså ser vi tilbage til, faktisk helt tilbage i starten af sæsonen, vores 3 første kampe mod Nykøbing, Brabrand og HIK, der ender vi med at have 5 point efter de 3 kampe. Kigger man præstationerne i de 3 kampe, så skulle vi have haft 9. Med alle de chancer, vi ikke får puttet ind, og det spil, vi leverer i de 3 kampe, det synes jeg var på så fint et niveau, at det havde berettet os til 9 point. Det fik vi ikke, og det er jo klart, havde vi haft 9, så havde vi måske fløjet. Ligesom man ser Esbjerg, bare har fløjet derud af, Aarhus Fremad har fløjet derud af, Middelfart har fløjet derud af med rigtig gode resultater. Og fordi vi fik de uafgjorte, så har vi ikke haft den der, afsæt på samme måde, som de har haft. Det har vi så haft i pokalen, omvendt, hvor vi har fået resultaterne med os, og der har vi virkelig også givet den gas, og også givet en masse spilletid til en masse spillere, som måske ikke har fået så meget spilletid i turneringen. Men overordnet set, vi ligger i top 6 lige nu. Den plads vil vi jo selvfølgelig gerne se, om vi kan bibeholde, når vi kommer over på den anden side af grundspillet, og det tror jeg også på, at vi kan. Og derfra så møder vi de store drenge. Præcis. Og kan vi drille noget der, og måske få en god start og et godt afsæt ind i slutspillet, så kan det måske give et eller andet godt af sig.
og det må vi jo tage til den tid. Ja. Hvordan synes du så, som sagt, nu ser det jo pokalturneringen, der har I mødt nogle forskellige hold. I har blandt andet mødt Ore, I har mødt LSF, og så senest har I mødt Vejle. Ja. Der er også lige en modstander mere. FA 2000. Det er rigtigt, FA 2000, ja. I har også mødt Vejle. Hvordan var det? Fordi det er jo 3 kampe til at starte med, hvor I FA 2000 er I på, kan man sige, i hvert fald række med. Og de 2 andre, I startede med, der var I det bedre hold på papiret i hvert fald. Og så Vejle. Hvordan har de kampe været forskellige, synes du? Både i forhold til kampbilledet, men også i forhold til jeres rolle i kampen. Ja, jeg føler egentlig, at de første 2 kampe, vi spiller mod LSF og Svendborg Ore, var fede på den måde, at vi var selvfølgelig favoritter, og vi kommer til deres lokale stadion, og der er egentlig godt fyldt op med tilskuere, som egentlig gerne bare vil have, at vi skulle komme ned med nakken. Jeg synes, de blev fede, fordi vi fik mulighed for at kunne give spillere, som ikke spillede særlig mange minutter på det tidspunkt, lov til at vise sig frem. Ja. Og den føler jeg også, de greb. Jeg føler, at specielt i Ledøje Smørekampen, den første, det hold, vi havde med der, det var ungt. Det var rigtig ungt. Jeg tror, vi havde en gennemsnitsalder på omkring 19 år. Svendborg Ore havde vi nok en gennemsnitsalder på 19,5. Og det er inklusiv vores keeper, som tror jeg er en 26-27 år. Havde vi ikke haft ham inden, men haft Albert Gaub inden, så tror jeg, at gennemsnitsalderen havde været under 19. Ja. Så det var 2 meget, meget unge hold, vi havde i spil i de 2 kampe, og alligevel så viser de, at de kan spille med. Der var selvfølgelig tidspunkter i kampen, hvor vi var presset i bund, men der var også tidspunkter i kampen, hvor de viste et glimt af det talent, de nogle gange har, og det synes jeg var super inspirerende at opleve på en eller anden måde. FA 2000, og specielt Vejle-kampen, jamen det var jo som mere hold, der også havde fået godt med minutter i benene i divisionen, som spillede den, og var nogle, hvad skal man sige, lidt andre typer kampe. FA 2000 blev en meget vild kamp, hvor vi jo er bagud 2-0, men kommer tilbage på et mega fedt comeback i anden halvleg, og så får vi den lukket i forlænget spilletid. Og den forlængede spilletid, synes jeg også bare lidt afspejler det af, hvad de 2 forhenværende pokalkampe havde gjort for os. Fordi det er jo egentlig vores unge første års senior, Elias Namli, der afgør den med et lækkert hovedstød til 3-2. En knægt, som ikke har spillet særlig meget, men var med i pokalkampene, fik også lavet nogle mål der, og så går han ind og afgør den mod FA 2000. Så synes jeg, at den egentlig var en fed kulmination på det forløb. Og så Vejlekampen, der kom vi jo selvfølgelig med. Det vi mente på daværende tidspunkt var det stærkeste, vi havde. Ja. For at matche det, de kom med. Og som nok også er en af de bedste kampe, vi har spillet indtil videre, tror jeg, i hele den her halve sæson. Defensivt rigtig, rigtig godt struktureret. Vi var gode i vores omstillingsfase og skabte rigtig mange chancer mod den. Og jeg synes egentlig, at jeg fortjener, at vi vinder kampen. Jeg tror, hvis jeg skal finde det eneste ærgerlige i den kamp, så er det, at vi ikke lukker den i ordinær spilletid, eller i forlængende spilletid. Det synes jeg egentlig, at jeg fortjent i den kamp. Men i Vejle-kampen er nok også en af grundene til, at jeg også ville seniorfodbold på den her hylde. At være herude på Gladsaxe Stadion foran, jeg tror, der var en 1200-1300 mennesker. 1000 eller 900 var nok AV-fans, der råbte og skreg. Det synes jeg var en fed oplevelse at være en del af. Så det er noget, jeg altid vil huske tilbage på, fordi det er jo en af mine første pokalkampe, jeg har prøvet, hvor jeg egentlig på fuld tid er en del af. Nu har jeg også prøvet at sidde på sidelinjen i Kolding, hvor vi mødte Vejle i pokalen i en kvartfinale, men igen, det var med en birolle. Her der er det med min hovedrolle her, og det synes jeg var en super fed oplevelse. Fuldt forståeligt. Så møder jeg nu her om ikke så forfærdeligt længe lad os sige, det næstbedste hold i Danmark, bare i hvert fald sidste sæson, møder FC Nordsjælland. Det bliver noget af en kamp foran en rigtig svær modstander. Nu kører de selvfølgelig ikke lige så godt i den her sæson, som de gjorde i sidste sæson, men stadig et hold, der på papiret er, jeg tør godt sige bedre end jeg, uden at fornærme nogen, tror jeg. Hvordan ser I frem til de kampe, og hvad skal lykkes for jer, hvis I skal skabe sensationen over 2 kampe? Jeg vil sige, bare det er 2 kampe, vi skal prøve at duellere os igennem, gør jo selvfølgelig oddsene små for os, men stadigvæk så er intet muligt. Og det er klart, at vi skal ramme 2 rigtig, rigtig gode dage, det siger sig selv. Kigger du bare på tabellerne, jamen vi snakker et Superliga-hold, du nævner det selv, måske et af de bedste i Danmark.
resultatmæssigt, der leverer de ikke. Men hvis du går ind og kigger på deres spil, deres performance, hvis du går ind og ser på deres bagvedliggende tal, statistikker, jamen de ligger suverænt højst på expected points. De kan bare ikke finde noget at putte den i kassen. Det er det, de handler med. Men antal chancer, de kreerer i løbet af fodboldkampene, antal afslutninger, de tillader i fodboldkampene, er henholdsvis højt og lavt. Og det skal vi prøve, om vi kan ændre lidt på. Men det er klart, at nu også i samråd med min analysekollega Josh, vi har jo selvfølgelig siddet og brugt rigtig mange timer på at nedbryde alle Nordsjællands kampe, for at blive klogere på, hvad de lykkes med i kampene, og hvad de måske har lidt udfordringer med. Og det har vi jo haft nogle gode snakke med David. Og så skal vi jo se, om vi kan få drengene til at forstå det også, og gå ud og ramme det. Men en ting er, hvad vi sidder og laver på kontoret, og hvad vi sidder og siger til drengene, og hvad vi også træner på træningsbanen. Det er jo noget helt andet, når man kommer ud og spiller kampene. Der er jo altid en masse andre mekanismer, der også er i spil, og er der lige en, der har en dårlig dag, eller er der en, der har en sindssygt god dag, og alle de ting. Men vi skal lykkes med rigtig meget, og så skal også bare være helt ærlig, Nordsjælland, de skal nok også have en semi-off day, hvis, eller også så skal de undervurderes helt vildt og komme med et U17-hold, så kan vi måske også gøre det til en rigtig, rigtig sjov kamp, men kommer de med det stærkeste, de har, så skal vi virkelig være klar. Ja. Hvad hedder det? Ja, du nævner det selv. Det er et klassehold, I skal ind og møde. Hvad hedder det? Er der nogle ting, I har overvejet yderligere i forhold til, nu skal I desværre ikke spille returkampen herude. Det er jo kommet frem med noget, man skal sige. I skal spille et begge kampe på Right Stream Park. Er det noget, der har ændret noget for jer i jeres forberedelsesarbejde, at I skal spille de 2 kampe der? Nej. Og den ene som hjemmehold? Ja, nej, egentlig ikke. Altså, vi kommer til at gribe kampen anden på fuldstændig samme måde. Det er da klart, at vi havde da helt sikkert elsket, at vi kunne spille herude. I vores egen lille hule foran vores fans, men jeg er slet ikke i tvivl om, at vores fans nok skal dukke op på Right Stream Park og støtte os. Det er klart, at underlaget spiller selvfølgelig ind. Vi spiller på et underlag, Nordsjælland er vant til. Ja. Men det er også derfor, vi træner, kan man sige, på kunsten, for at ligesom også at have den feeling med tingene. Og så selvfølgelig også, fordi græsbanerne ikke er til at træne på længere. Så det siger jo også sig selv. Jeg tror gameplanen, vi kommer til at have en gameplan, når vi møder den første gang. Og så håber vi selvfølgelig på et godt resultat. Den gameplan, vi bruger der, den kommer vi jo selvfølgelig til at evaluere i trænerteamet den efterfølgende dag, for at finde ud af, er der nogle ting, vi skal skrue på. Ja. Så vi så også har en ny gameplan klar, når vi møder dem i kamp nummer 2, som også bliver der. Så vores approach til kampen er fuldstændig den samme. Hvad hedder det? Nu siger du selv, Nordsjælland har nogle kvaliteter. Er der noget konkret, I skal lukke ned for i Nordsjællands spil? Der er for eksempel nogle rigtig hurtige spillere, de har haft succes med. Er det en af de ting, I har været at kigge på, at I skal lukke dem ned for, at de ikke løber fra jer, simpelthen kommer ned i de bagrum, der skal lukkes? Jeg vil sige, der er mange ting, man skal lukke ned for Nordsjælland, hvis man skal fuldstændig. Ja, det er jo det. Altså, de har jo hurtige spillere, de har rigtig gode spillere i mellemrum. De har gode spillere i hovedspillet, så det vil sige, på dødbold er de også farlige. Så der er mange ting, vi skal prøve at se, om vi kan være forberedte på. Jeg vil sige, der er ikke noget specifikt, vi lige nu og her kommer til at fortælle drengene, de skal være indstillet på. Der kommer helt sikkert til at være nogle ting, vi nævner for dem, men det er jo også klart, at vi kan jo kun gisne om, hvad de kommer med af spillere til kampen. De har jo også et sindssygt tæt program. Nu har de en kamp i dag. Lad os så sige, at den ikke går Nordsjællands vej, så har de en vanvittig afgørende kamp efter de 2 pokalkampe i Conference League. Og det vil jo også sige, jamen, kommer de med stærkeste mod os, eller gør de ikke det? Kommer de med et hold, hvor de tænker, at vi skal prøve at lukke den i første kamp, og måske stærkeste der, og så nogle reserver igen. Så det er sådan, vi har mange scenarier op at vende, og mange forskellige holdopstillinger op at vende fra Nordsjælland, og det spiller lidt ind. Og så skal vi selvfølgelig også være tro mod den måde, vi gerne vil spille fodbold på, og prøve, så vi kan få det lagt ind også i hele, hvad skal man sige, det taktiske oplæg til kampen. Så der er mange ting, vi har op, og det hele det bliver jo så kogt ned, jo tættere vi kommer på kampen, så vi også har spillerne, hvad skal man sige, tunet ind på, hvad gameplanen den ligesom er. Ja. Skide godt. Jeg tror ikke, vi har mere umiddelbart. Nu kan vi selvfølgelig lukke den på det her, tænker jeg. Det bliver en spændende kamp. Det gør det. Det sidste, jeg kan sige i hvert fald. Er der andet, du har tænkt
tænkte, vi skulle... Overhovedet ikke. Nej, Overhovedet ikke. super. Skide godt. Perfekt. Fantastisk. Fantastisk, boys.